så videre her. Jeg skulle lige se, hvor meget batteri der er på telefonen. Ind i 1100 kvadratmeter store. Der er noget varmt vand og noget. Og så er der 6 hestebokse her. Jeg ved ikke, man lige kan. Der er lidt lys derinde. Der er de der. Ja. Plexiglas. Det er jo, ja, det giver jo lidt sig selv. Der er sand på gulvet. Men ja. Så er der sådan en bås herovre, som man kan, ja, det må være til et eller andet med at avle